Tusind tak. Og så er der også en buket. Siden 1999 har lysestøberiet ligget i Ruth og Johannes' stald. Køerne gik ud, og lysene gik ind. Ja, sådan. Næsten. Og de er ikke alene stillet stallen til rådighed, de er også selv blevet omdrejningspunkt for lysestøberiet. Og der sidste år blev produceret 271.898 lys. Jeg tror, hvis man stillede lysene passende oven på hinanden, så ville man nå helt op til Andreas Mogensen oppe i Sandvinen deroppe. Se dem for jer. Det er rigtig mange lys, som de 25 frivillige i Ring har lavet under Ruth og Johannes' tag. Og det er klart, at mange er nysgerrige efter at se, hvad der foregår i den kostald. Og når dørene bliver åbnet for besøgende, ser folk ikke blot produktionen, de får også en grundig orientering om Danvisions arbejde. Og måske får de også lov at døbe deres eget lys. Og det er kun børn. Men de voksne kan måske få lov at dele en øl med Johannes. Det har jeg fået lov til nogle gange. Ja, og lidt afhængig af, hvad tid på dagen det er, så får Johannes 2/3, eller jeg får 1/3, eller også så gør vi det modsat. Nej, det gør vi aldrig. Tak fordi I er sådan nogle vedholdende ildsjæle, og tillykke med jer, som nu er årets ildsjæle. Hvor jeres lys og jeres energi, ja, det kan du tro. Hvor jeres lys og jeres energi brænde i mange år endnu. Tak for indsatsen. Det er det der med at fordele arbejdet. Sammen er vi bedst, og vi skal alle sammen gøre det, vi er bedst til. Sammen er vi nemlig bedst. Tusind tak. Det er alt for meget. Alt for meget ære og ros. Det kan vi slet ikke bære. Men tusind tak for. Tak for hjælpen til jer alle sammen. Fordi I kommer meget til lysestumper. Og jeg kan glæde jer med, at vi i hvert fald har kontaktet rigtig mange kirker på den måde via lys, både ved at få stumper og ved at levere globelys. Vi har en helt dynge med til Odense Domkirke i dag. Mange kirker spørger efter lys. Tusind tak for. Hvis vi skal blive lidt i det der med skab, så er vi også et fællesskab, og vi er, ja, som Peter sagde, cirka 25 frivillige, og den her, den vil komme til at stå på kaffebordet, og så vil vi feste sammen, for sammen er vi bedst. Tak for. Danvision. Skal vi se, vi skal lige have. Jeg tror, den er der.